Den bliver helt udstrækt. Bang! Ja. Og hele rotationen. Fint. Yes. Det er godt at få det væk. Ja. God kontrol. Ja. Og så kører du. Derfra, ja. Og så skal lægges kræfter i. Du skal se, at trække den arm der. Nu får styre tilbage. Kom. Sindssygt gummitasser. Stræk armen. Der, roter. Ja, og hold altid. Og husk at styre elastikken tilbage, Christian, for helvede. Så hold igen. Hold igen. Ja. Tryk, hold igen. Christian, Kan man ikke rigtig op? Kan man ikke? Man kan ikke derop. Højben. Der. der. Kom. Der. Det ved. Sådan er det. Godt. Det er meget bedre.